Jeg har en lille hemmelighed. Jeg hedder slet ikke Jack. Hey, okay, jeg klapper en mere. Det er det sidste, laver vi. Sig nu ja. Fantastisk. Vi har et nummer mere til jer, og der overlader mikrofonen til vores bassmase herovre. Det er den sidste sang. Giv ham hele armen. Kom så! Tak skal I have alle sammen. Det var Mads på bas. Nå, folkens, I skal have tusind tak for i aften, fordi I gad komme, fordi I gad blive, og bare, eller også dem, der bare lytte til et nummer. I må have en fantastisk bilmesse ellers, og så have det godt, til vi nok ses igen. Og som sagt før, hvis det skulle være, hvis der er nogen, der ønsker telefonnummer eller noget fra nogle af os, eller vil komme i kontakt med os senere, så call me maybe. Hvis der er nogen, jeg får lige at vide her i min hørechokoladebolle, at
at der er noget open jam her om lidt, hvor nogle af os vi tager vores instrumenter, og så sidder vi og spiller lidt, og hvis der er nogle musikere, som det selvfølgelig godt kan tænke sig at spille lidt smule, så sidder vi heroppe og er klar til at kampagnere jer. Ja, det går på her med til 10 minutters tid, og I skal være velkomne!